Sig du Nana 3 måneder. Jeg er så nødt til at gå. Jeg har alarm til. Nana. Nej, aflys. Hej, skat. Kig på mor. Kan du kigge på mor? Hallo. Hej. Hej. Kom og humpe. Ja. Må vi høre? Prøv at sit der. Må vi høre? Hvad vil du sige? Hvad vil du Jeg ved sige? ikke, om det er andet. Nana. Længe ligger Silke. Ja, det er humpe. Han er der. Det er det ikke. Det er hans hale. Kig på mor. Kan du vise, hvad du kan så? Kom så. Det er godt, der er en Er du klar? Er du klar? Øj, ja. Nej. Hvor? Du er så dygtig. Ja. Det er du. Hold over. Kig på far. Hvad? Ja, mor. Hej. Hvad? Er du klar? Tilbage igen. Tilbage igen. Bum. Ej, hvor er du dygtig. Du kigger fjernsyn nu. Hallo. Far, få et smil. Hej. Hej, trold. Hej. Må mor se dig? Må mor se dig? Hej. Kan du sige noget? Ja, du er da ikke lige så kameraleder ligesom din far, hva' Torsten? Nej. Ikke ligesom far. Ikke ligesom far. Hvorfor vil du ikke grine til far? Du kan da sige så meget, ja. Der var det lidt. Nej, en gang til. Kom så med Må jeg det. se. Kom så med det. Må jeg se. Må vi se dig? Må vi se dig? Må vi se dig? Slæskikind. Slæskikind.